Jeg kunne nå at se hele Matador-serien, altså lige efter jeg har set Horton-serien fra ende til anden. Lars Lykke holdt jo sit møde i går om, at nu vil han holde et møde. Altså, det var pressemødet, du taler om i går. Ja, højdepunktet, vil jeg sige, var den kunstpause, han holdt. Jeg ved ikke, om du lagde mærke til, hvor lang den kunstpause faktisk var. Men ja, nu har jeg så lige prøvet, med, altså hvis du nu lige holdt den lidt længere. Den anden måde at hugge den gordiske knude over på, det er jo udskrevet folketingsvalg. Det er bestemt også en mulighed. Men man kan virkelig nå mange ting i løbet af sådan en kunstpause. Vi har spurgt jer, hvad I har nået i mellemtiden i Lars Lykkes utrolig lange pause. Jeg kunne nå at se hele Matador-serien, altså lige efter jeg har set Horton-serien fra ende til anden. Jeg nåede at tage en kant på lidt med speciale kommunikation. Jeg har ovenikøbet noget at fejre min afgang i dansk politik. Selvfølgelig med fuld minister fratrædelsesløn med venlig hilsen, Lars the Man. Jeg nåede at stå op af min seng, tage et dejligt langt varmt bad, spise morgenmad, satte mig ud i bilen og kørte fra Odense til Aalborg og klarede mine ærner. Hvorefter jeg nåede hjem til Odense igen. Her overraskede jeg konen med en tur på Oslofærgen. Her havde vi en dejlig weekend. Så dejlig, at hun blev gravid. Hun nåede at føde en dejlig søn. Og han skal efter sommerferien starte i skole. Vi er desværre ikke i hyggeligt godt farse. Godt til jer fra Emil.